Velkommen til endnu en video her på kanalen. I den her video der vil jeg snakke lidt om min Ford Focus RS, som holder her bagved. Det er en bil, jeg har haft i et år nu, og jeg vil sige, den er sindssygt fed. Bilen den er fra 2017, sommeren 2017, så det vil sige, den er 4 år her til sommer, altså sommeren 2021, og der skal den til synes for første gang igen. Bilen den har kun kørt lige nu, som det ser ud, 44.000 km, så jeg vil sige, for en snart 4 år gammel bil, så er 44.000 km ikke særlig meget, og faktisk er det jo kun lige omkring de der 10-11.000 km om året, den har gået. Grunden til, at den har gået så lidt, kan muligvis være, at det er jo en performance-bil, kan man kalde det. Og jeg vil kalde det en hot hatch, altså en... Jeg vil ikke kalde det en sportsvogn, for det er det ikke. Det er bare en drengerøvsræser. Det er det, jeg vil kalde den, og man ser jo ikke, det er en performance bil. Den har en 2,3 liters benziner med turbo, yder 350 heste standard, og kan nemt komme op og yde 375 eller 400. Jeg har set nogle af dem op på 500 faktisk. Det kan man hurtigt finde nogle videoer inde på YouTube. Men hvis du skal op på 500, så er den noget arbejde i det, men med lidt chiptuning og så videre, nogle andre downpipes og sådan noget, så kan du faktisk godt få den op på i hvert fald 375 og måske også 400. Jeg synes dog, at bilen er hurtig nok i sig selv, da den går fra 0 til 100 på 4,7 sekunder. Den er nu også en let bil, den vejer kun 1500 kilo. Den har 4-hjulstræk, trækker på begge aksler og på alle 4 hjul. Og kan egentlig sende kræfterne rundt, som den har lyst til, således at den altid har maksimum, hvad kan man sige, den har max grip i kørebanen, hvilket er super fedt. Og jeg vil sige, det er noget, man kan mærke, når man er ude og køre. Den, hvis du giver den et John, så tager den ved, altså det gør den bare, og den er bare fremad, og i svingene og så videre, du kan ikke få den til at, du kan ikke få den af vejen, det nægter jeg at tro på. Vi var på Jyllandsringen her i sommer med den, og den gør det bare pisse godt. Og der vil jeg sige, der er ikke noget i vejen med bilen. Det er måske mere føreren, der er noget i gang med, når man er på Jyllandsringen. Man skal, det er lidt aggressivt, når du kører der på banen, og der er andre biler, der kører rundt osv. Og ja, man skal tænke hurtigt i hvert fald, at der skal man ture op af bilen ud i de yderste situationer. Som situationer, som man ikke ser til hverdag. Og det er sådan lidt, tør jeg stole på, at den bliver stående, den her? Eller hvor den er? Der skal man så bare stole på, at den bliver stående, for det gør den her. Vi havde en tidligere mange kørende ud og køre i den her Jyllandsringen. Og han kaldte det en legetalsbil. For den er så lille og let, og han sad bare der, bum bum bum. Jeg tror bare, han er John. Så altså, udebart, hvis man ikke er en stor bilkender, så vil man sige, at Focus RS'en her måske bare ligner en almindelig Focus, og så alligevel ikke. For eksempel så har vi store bremseskiver her foran, med Brembo bremseskiver, som bare får den til at stå stille med det samme. Der er også Brembo bagpå, ikke så store skiver, men stadigvæk. Det er nogle skiver, der tager vinder, det er, og den bremser sindssygt godt, synes jeg i hvert fald. Derudover har du RS-logo rundt omkring på bilen, over det hele faktisk. Du har front diffuser hernede, hvor jeg kan se, den er lidt lavere end normalt. Vi har spoiler her bagpå, hvor igen RS-logo står. Jeg ved ikke, om den har nogen betydning, alligevel så tror jeg, at den har lidt downforce, men ikke voldsomt meget. Det giver det lidt sportigere look. Bagtil der har vi selvfølgelig dobbelt udgangsrør, dobbelt udstødning.
begge to fungerende udstyr. Således der kommer udstyrningshøj ud af dem her. Det er ikke noget fake noget, de er ægte, hvilket er super fedt også. Vi har RS logo her igen, som I kan se. Derover har vi sådan fog lights. Jeg ved ikke, om man siger fog light, altså toglygte her. Men det er sådan lidt mere track inspireret, således at hvis du så den her på, så ligner det sådan en racerbil bagfra. Hvis vi tager bilen her inden i, så er den selvfølgelig sådan nogle skålsæder. Racersæder fra Recaro. Rigtig fede sæder. Man kan få nogle hardcore skålsæder også til den. Jeg har bare taget dem her, som mere, jeg mener, de var standard. Eller det var der i den, jeg i hvert fald købte den. Og det er også de sæder, de anbefaler, hvis man skal køre længere ture i den, de mest behagelige. De andre, de er sådan mere rigtige skålsæder, sådan racersæder, hvor der ikke er så meget komfort i det. De er noget hårdt i det. Ellers så har den selvfølgelig en manuel 6-gear gearkasse, og den skifter perfekt. Det sidder meget strømlignet i alle gearne der, så det er nemt at få den i gear. Vi har forskellige drive modes. Der er faktisk 4 forskellige drive modes. Og det er selvfølgelig track, drift mode, sports mode, og så er der også, det er ikke launch control. Det er bare standard. Så det er også rimelig fedt. Alle ud over det hele, det tror jeg alle biler har i dag. Godt nok analog display. Det er fedt nok. Ikke noget moderne noget der. Det store infotainment skærm. Soltag som sagt. Masser af plads over bag til børnene. Til børnene her. Jeg mener også, der er plads til børnenes sæder. Hvis de skal med at køre hurtigt den dag. Der er også perfekt plads over i bagagerummet. Til alt muligt mærkeligt. I kan se, at jeg har lidt forskelligt. Nogle julegave ting her. Den har egentlig bare meget at byde på, synes jeg. Så det var egentlig en gennemgang af min Focus RS her. Som sagt, haft den et år. Jeg har ikke min bil i lang tid, så jeg har faktisk forsøgt at sælge Focus'en her. Det vises så måske, at jeg vil have for meget for den. Der er i hvert fald ikke kommet ret mange henvendelser, så vil jeg egentlig tage den af igen, og så tænker jeg, så vil jeg hellere beholde den. For hvad var alternativet? Det er den sjoveste bil, jeg har haft. Og hvis jeg skulle have et alternativ, så ville det være en M2, BMW M2 eller en Audi RS3. Den her, den er sådan lidt mere på entry level. Den er lidt billigere. Hvorimod at M2'eren og RS3'eren faktisk koster det dobbelt af, hvad den her koster. Og forskellen på dem er ikke så store, synes jeg ikke. Men de har lidt flere heste og lidt mere, måske lidt mere, lidt federe, synes jeg i hvert fald. Men ellers så synes jeg, at det her, det er en rigtig fed entry car, hvis du skal ind og have en performance bil. Så er det fedt, når jeg starter ud med den her. Og jeg ved, at der er mange, der også gerne vil have en RS'er. Og det er stadig ikke en dyr bil. Det er mange penge for en bil, sådan en her. Så jeg synes, det er fedt i hvert fald at have den.